Glem at være skuffet. Glem at være sur. Glem at være trist over kampen mod England i forgårs. Fordi, mine damer og herrer, i dag, så skal der altså noget glæde tilbage på menuen. Ligesom englænderne gør med deres VM-sejr i 1966, så vælger jeg altså også i dag at gå tilbage og leve i fortiden. Og selvom vi her faktisk kun skal gå 29 år tilbage i tiden, modsat England, der skal man gå hele 55 år tilbage i tiden. Mine forældre var ikke engang født på det tidspunkt. Fordi som I kan se på skærmen her, så skal vi altså se nogle dejlige gamle danske highlights fra da vi blev europamestre tilbage i 1992. Som sagt, vi skal have humøret lidt op igen. Jeg skal i hvert fald have humøret lidt op igen, fordi ja, jeg er stadig ret hårdt ramt over den kamp. Det går jeg ud fra, at det mange af jer er. Så derfor skal der altså lige ske noget anderledes i dag. Jeg skal her give et stort skud ud til. Jeg ville prøve at udtale navnet, men jeg er sikker på, at jeg vil sige det forkert. Men Vanimas, I don't know. I hvert fald om ikke andet, kæmpe stort skud ud til hans kanal her. Der er selvfølgelig link til videoen hernede i beskrivelsen. Der er ham, der har siddet og ligesom lavet den her lille samling af, hvordan Danmark nåede EM-sejren i 1992. Så derfor skal han lige hurtigt have et skud ud. Men mere der er sikkert at sige, end lad os bare hoppe straight ind i det. Vi kan se her, det står, Danmark kvalificerede sig ikke til EM i 1992, hvilket var fuldstændig vanvittigt. Og like, vi kan også bare se det her, det med, at vi blev inviteret, fordi Jugoslavien blev diskvalificeret, fordi der udbrød borgerkrig, og det gik fuldstændig i opløsning. Så ja, det, altså, jeg går ud fra jer alle, som nok har hørt historien, men jeg kan anbefale at se filmen Sommeren 92, hvis man vil have en... I mean, det har så ikke noget så meget med det her at gøre, men det giver ligesom et... Det giver jo ligesom hele fortællingen om det, så jeg kan i hvert fald stærkt anbefale den, men jeg fuldstændig vanvittigt tænke på, at vi faktisk blev inviteret på grund af det her. Vi var ikke engang meningen, at vi skulle have været med. Det er bare crazy. Det var altså de tunge drenge den her gang, og det kommer vi også til at se. Prøv at se England, Sverige, Frankrig og Danmark. Sindssyg pulje. Altså, det er bare det, man startede med. Og man fik selvfølgelig også kun 2 point i stedet for 3 for at vinde en kamp dengang. Det var først lidt senere, det blev ændret. Vi starter ud mod England. De skulle bare lige minde os om det. Og det er fantastisk kvalitet. Jeg er så stor fan. Og allerede her, det første vi ser, det er Schmeichel, der laver en redning selvfølgelig. Han var vanvittig i hele den her turnering. Siger jeg, som om jeg så det live. Det gør jeg selvfølgelig ikke. Prøv lige at se. Hvordan snupper han den der? Det er jo fuldstændig, like, okay, ayo. Jeg skal ikke, det er ikke fordi, jeg skal sidde og pause og gå tilbage hele tiden, men kan vi lige appreciate den der? How? Det er jo vanvittigt. Danmark også slipper op og leger lidt med. Det er en god chance, det der. Det er faktisk vildt, den ikke går ind. Får han en hånd? Det ligner, han får en lille hånd på målmanden der. Det er vildt snuppet, hvis han gør i hvert fald. Dommeren fløjter af 0-0 i åbningskampen, eller hvad? Ja, det er jo en okay, 0-0 løbningskampen, og det husker jeg faktisk tydeligt. Det er sjovt, fordi jeg så en statistik på et tidspunkt med, at England sådan, den kamp, de vandt mod Kroatien, var deres første sejr i en åbningskamp ved en EM-slutrunde i sådan latterligt mange år. Og en af de kampe, der jo så talte med i statistikken, hvor de ikke fik en sejr, det var nemlig den her mod Danmark. Den blev så 0-0, så 1 point. I mean, det er jo en okay start mod England. Altså, det er jo ikke så slemt, vi har så Sverige her. Det er jo det, man siger, hvis der var et hold i gruppen, man skulle slå, så var det måske Sverige. Men, som vi kan se, ja, de gav os også rimelig hård kamp til stregen. Der er nok med en chance her. Hvordan var det ikke? Det er faktisk vildt, han ikke får mere ud af den der. Men okay, så også uheldigt, han regner sig nok, selvfølgelig nok ikke, bolden kommer til ham. Vanvittig takling ud med ham. Get him out, der må vi ikke gider ikke se på det der. Men igen, som jeg netop nævnte før, det er Sverige. Brolin. Vanvittig spiller. Det er en spiller, som jeg ikke kendte så meget til før, men jeg har siden hørt om og set meget til ham. Vanvittig spiller. Hvis I har hørt om ham før, gør jeg selv den tjeneste og gå ind og se nogle highlights fra ham af. Klasse spiller. Svær kommer så foran ind i anden halvleg. Der var der spillet en times tid cirka, tror jeg. Ja, og det ligner de bare at køre på. Og igen, han griber den der. Boys, nej. Han griber den der. Og som I kan se, taber det svært til svært. Og det er jo faktisk vildt nok at tænke på. Altså, jeg ved godt, det var ellers fordi, vi startede godt ud i gruppen i år. Men alligevel, altså, 1 point efter 2 kampe. 0-0 mod England, taber til Sverige. Så møder vi Frankrig.
Måske et, well, jeg vil sige, det var det bedste landshold på det tidspunkt. To be honest, Frankrig er altid det bedste landshold, men specielt også på det her tidspunkt her. Så ja, altså jeg tænker også nu, jeg har jo selvfølgelig sjov nok ikke selv gennemlevet det her, men man ved også, at man har hørt alle de gamle historier og sådan noget der, at basically, der var ingen, der troede på, at man kunne gå videre her. Det var sådan, okay, en kamp mod Frankrig, lad os få det overstået, og så kan vi komme hjem og hygge os derefter. Men vi havde lidt andre idéer. Henrik Store Larsen havde andre idéer. Fantastisk knaldet ind i den der også. Jeg er helt op i top bins. Det er frækt. Det er frækt, det der, Poulsen. Ikke dårligt forsøgt. Det er faktisk sjovt at sidde og se de her highlights tilbage her, fordi... Og så vildt taget, Michael, der. Fordi jeg har jo ikke set sådan sted og set highlights på den her måde her. Og de får desværre også udlignet her. Papang. Den kunne han så egentlig tage. Sindssygt assist også, han lige laver der. Ja, det er godt krullet ind. Så tænker man igen, nå, er det over? På mirakuløs vis, så formår de simpelthen også to spillere står i kø for sparken ind, de begge to sparker den direkte forbi. Og så er det altså Lars Elstrup af alle spillere, der sparker den her ind. Bliver skiftet ind, kommer ind, scorer sejrsmålet til 2-1. Der bliver fløjtet af, og Danmark er videre fra gruppen. Jeg ved ikke, om det kommer til at stå her. Okay, I kan se det her, for der var nemlig, så vidt jeg ved, var det også et andet resultat, der skulle flaske sig for os. Fordi vi skulle jo også sørge for, ved siden af det her, at England heller ikke vandt over Sverige, right? Hvis jeg ikke husker helt forkert. Fordi, det er jeg rimelig sikker på, fordi ellers så havde vi jo sluttet som treer. Så ja, 3 point gik videre med. Prøv lige at overveje også, at vi har en gruppe her, hvor Sverige og Danmark er nummer 1 og 2. Og så er det Frankrig og England derude. Kun 4 hold tilbage, hvilket betyder, at vi går direkte i semifinalen. Altså, det er også vildt at tænke på. Altså, igen, det er ikke mange kampe, der skulle spilles dengang. Vi møder altså Holland, og det er jo bare... Altså, du kunne kigge på samtlige pladser på det hollandske hold, og du vil se en stjernespiller. Altså, det er så vanvittigt at tænke på. Men alligevel, så kommer vi foran 1-0. Efter 5 minutter kun endda. Jeg vidste faktisk ikke engang, det var så tidligt. Sindssygt godt dansk spil. Her endnu en virkelig, virkelig god chance. Hvem havde regnet med det her? Nok absolut ingen, når jeg tænker over det. Men desværre, Dennis Bergkamp udligner efter 23 minutter. Og jeg vil sige, hvis der var... Her var Michael... Var han lidt uheldig her måske? Den kunne han... Den, på en god dag, så har han taget den der Michael. Fortsætter med at lægge pres på her. Score til 2-1 igen. Er det Henrik Larsen. Den mand. Fænomenal. Og så når man jo lige at gå og tænke, kan Danmark holde den hele vejen her? Vi har været foran, bliver udlignet, kommer foran igen, men desværre 86 minutter, hvis jeg husker rigtigt, 86 minutter spillet, og Rekard udligner desværre, hvilket betyder, at vi går i forlænget spilletid. Og man var så tæt på, at man tænkte, det vil nærmest være uretfærdigt at skulle ryge ud på den her måde her. Vi kan også bare se, det er hollandske highlight show, vi kommer til at se her. Det er den ene hollandske chance efter den anden. Hvordan der ikke er mål der, absolut ingen idé. Også bare her, altså, ja, det var ren overlevelse, lad os sige det sådan. Og vi overlever altså også. 120 minutter spillet går i straffesparkskonkurrence. Også bare en, altså, og skulle have det afgjort på den her måde her. Det er aldrig sjovt. Men mindre man selvfølgelig, at Danmark i 1992. Michael tager den der igen. Fantastisk hele turnering, han har. Det er også sygt nok, fordi... Det er jo ikke, fordi vores straffespark er helt sikre heller. Men den ene redning fra Michael... I mean, vi har bare set sig udspille for sig selv. Den viser at blive afgørende. Den skal bare ind. Stille og roligt bliver den trillet ind. Og Danmark er i EM-finalen. Danmarks første EM-finale nogensinde. Vi var tæt på tilbage i 1984, hvor vi også røg ud i semifinalen på straffespark mod Spanien, var det så vidt jeg mener, hvor Elkjær han fyrte 5.000 meter over mål. Det er så en anden snak, men ja, vi har så finalen mod Tyskland her, og det er sådan en kamp her, alt kan ske, og når Michael vælger at spille, som han gør her, like, Jeg tror, ud af alle EM-kampe nogensinde, så den her er nok den, jeg har set mest. Den der afslutning.
af John Jensen, John Faxe Jensen, mine damer og herrer. Klassesparket, der er så meget knald på den også, at måneden kan slet ikke, altså, bare lige prøv at altså, se, hvor vanvittigt fart han får i den der, fuldstændig sindssygt faktisk. Rammer den lige i røven, som man siger, 1-0 til DK, og, I'm sorry, det er nok den bedste redning, jeg nogensinde har set. Det er fuldstændig latterligt, at Schmeichel kommer ned til den der. Jeg ved ikke, om vi får alle highlights med fra Schmeichels redninger, men der var rigtig mange af dem. Der er også den der, hvor han kommer ud og griber den med en hånd, og vi kan bare se. Altså, hvordan Tyskland så heller ikke får den der i kassen, det forstår jeg heller ikke. Og det er også reddet lige på stregen. Og så har du altså Kim Vilfort. Det er også bare en historie i sig selv. Lad mig bare lige stoppe videoen i sekund for bare lige at give kæmpe respekt til Kim Vilfort. Det han var igennem i den her slutrunde. Hvis I ikke er klar over det, så igen anbefale enten at gå ind og læse om det, eller se filmen, fordi den fortæller det jo også præcis, som det skete. Men det her med hans datter, der desværre blev alvorligt syg under slutrunden, han måtte rejse hjem. Han rejser så tilbage igen og score målet til 2-0 i finalen. Altså, det lyder som en eller anden mega cheesy Hollywood-film, men det er det ikke. Det er real life, det her. Det er også bare en lækker detalje med lige skudfinden. Lægger den der ind. Og igen, hvordan Tyskland bliver med at brænde sådan chancer? I will never get it. Derfor vinder vi altså også EM92. Jeg ved ikke, om vi får nogen. Vi får nok ikke nogen trophy lift med, men prøv at se igen. Det er, at vi ikke engang kvalificerede. Altså, det er skræmmende. Vi får desværre ikke lige at se, hvor vi løfter trofæet. Jeg troede, vi ville se der, hvor Flemming Poulsen han står og tuder. Vi fik så desværre ikke lige at se den, hvor Schmeichel han basically løber ud. En arm op i vejret. Kriver bolden stille og roligt, lægger sig ned med den. Altså, det igen, hvad jeg ikke vil give for at kunne gå tilbage i tiden og sørge for, at jeg var i live til at kunne opleve det. Altså jeg føler, at det her, vi har oplevet i den her slutrunde, er det tætteste, jeg har været på det i mit liv. Og for mange, basically, jeg vil skyde på for alle jer, der ser med, næsten, er det også det tætteste, I nogensinde har oplevet, vi har været på. Og kunne genskabe det her fra 92, så ja, at det ikke skulle gå helt så godt, som det gjorde dengang, det er, hvad det er, men det har oplevet noget lignende noget i nærheden af det. Det får mig bare til at tænke, kæft, det må have været en surrealistisk oplevelse dengang. Så også bare på grund af måden, det skete på, at vi ikke engang var kvalificeret osv. Så ja, jeg følte bare lige, jeg har faktisk længe gerne vil lave sådan en, hvor jeg bare lige sidder og reagerer på ligesom hele turneringen og vores vej til sejren, fordi det er bare noget, man altså generelt, men specielt som dansker, bare ikke kan få nok af at se på. Så ja, jeg håber i hvert fald, at I nytter at se det, og jeg ved godt, det er sådan en reaktionsvideo, det er ikke noget, jeg normalt gør. Vi prøver noget nyt her, okay? Så ja, jeg ved ikke, jeg håber, det blev fint i hvert fald. Hvis det er noget, I nyder at se i hvert fald, så er I velkommen til at smide like på videoen her. Lad mig høre, hvad I synes om det nede i beskrivelsen. Har I noget andet, I synes, der kunne være sjovt at se mig reagere på? Synes I, det er noget pis? Så er det sådan set også fair. Jeg vil bare gerne have noget konstruktivt feedback på det, så jeg ved, hvor står jeg med det. Men mere eller så ikke at sige end tusind mange gange tak, fordi alle som er alle sammen. Husk på VM Qatar 2022. Vi fucking vinder det hele, okay? Boys, aldrig i tvivl. I hørte det her først. December 2022, det føles så mærkeligt at sidde og sige om en VM-slutrunde i december, men jeg tror bare, jeg har indfundet mig med det. Når den dag kommer, så vend tilbage til den her video, og sidde og se på det her, jeg sagde. Jeg kaldte den nu her. Let's go. Aldrig et fjul. Men ja, med ellers jeg kan sige en tusind tak, fordi alle som er sammen. Hvis du nyder videoen, så tak, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til os mere. Og vi ses.